Hvis to forskellige punkter, p1 med koordinaterne x1, y1 og p2 med koordinaterne x2, y2, hvis de ligger på grafen for en potensfunktion, b gange x i så kan man bestemme konstanten a ved hjælp af denne her formel. I eksemplet her er der en graf for en potensudvikling. Man ved altså, at forskriften er noget i den her stil, kender ikke konstanterne, så vi kan ikke skrive den op. Men vi kender to punkter på grafen 1,2 og 9,6. Vi kan bestemme begge konstanter a og b. Det var jo meget belejligt at grafen gik igennem punktet P1 som har koordinaterne 1,2. Vi ved nemlig fra tidligere at potensfunktioners grafer går igennem 1,b i det generelle tilfælde, så derfor kan vi nu konkludere at b må være To. Så mangler vi bare konstanten a. Og her indsætter vi i denne her formel. Det kan ofte betale sig lige at notere i kladehæftet, eller et andet sted, hvad der er x1 og y1, og x2 og y2. Og så indsætter vi ellers bare i formlen, enten i den her udgave, eller i den her udgave. På grund af nogle logaritmeregneregler, giver det det samme. Vi vælger den første, og vi skal altså sige logaritmen til y2 divideret med y1, det vil sige 6 divideret med 2. Og det er det, der står her. Så skal vi dividere med logaritmen til x2 divideret med x1. x2 er 9, x1 er 1. Det er det, der står her. Det kan man jo bare tage på et kasseprogram med det samme, eller en lommeregner, men 6 divideret med 2 er jo 3, 9 divideret med 1 er jo 9, så det kan vi også bare skrive op sådan. Og så får man en halv. Vi ved nu, at A er en halv, og regneforskriften er derfor, f af x er lige med b som var 2, gange x i a'et, altså 2 gange x i en halv.